Hej, jeg hedder Signe, og jeg har boet her på Enggården i cirka et år, og jeg vil gerne vise jer rundt. Her har vi udsigten fra gården og ned mod Skanderborg. Og lidt kornmarker, og vores hestefolde kommer her. Lige nu har vi 3 heste til at gå. Jeg skal lige se, om jeg kan få fat i dem. Her er vores traktor, som vi nogle gange bruger om vinteren. Og vi har hestene her. Nordbakke og 2 andre. De 2 tilhører Agnes, og Nordbakken tilhører Steve. Og så kommer vi ned til parkeringspladsen. Og der plejer at være godt fyldt op med biler. Her til siden har vi hestestallen. Det er en løsdriftsstald, hvor de kan gå inden om vinteren og så selv bestemme, hvornår de går ud. Herovre bagved har vi det gamle hønsehus. Vi har 2 hønsehuse, og det her er det, vi ikke bruger lige nu. Her er Filippa, som er Camillas hund. Vi har lige nu 5 hunde herude. Og her kommer vi så ned imod huset. På venstre side har vi cykelskuret. Det er det i hvert fald brugt mest til nu. Også lidt til opmagasinering. Og her er Ronja, som er Grys hund. Og her foran, der har vi garagen og haveskuret.
Her har vi en masse værktøj, som er fælles, som alle kan bruge. Og vi har også nogle opmagasineringsting, og så har vi en masse haveredskaber, som vi bruger, når vi arbejder i køkkenhaven. Og save og forskellige reservedele. Herinde ved siden af har vi vores havetraktor. Og så er der et rum herinde, hvor alle der bor her har en hylde hver til private ting, man kan have til at stå her. Og brædderne, der ligger her til højre, det er en del af en gammel stald, vi fik gratis, som vi bruger til brænde her til vinter. Og hernede kommer brændeskuret. Og vores sav, hvor vi selv skærer meget af det brænde, vi køber ind. Vi varmer primært op med en masseovn, som vi fylder op med at brænde et par gange om dagen om vinteren. Og så har vi også et jordvarmeanlæg. Her er indgangen til fyrrummet. Og så kommer vi ned mod haven. Og herovre har vi vores drivhus, hvor vi har tomater og vin. Heroppe er vores solcelleanlæg. Eller en del af dem, vi har 2, som vi også bruger til at få energi fra. Og der er det andet solcelleanlæg. Og heroppe har vi vasketøjsnore. Og noget mere brænde. Og man kan se selve huset her. Huset er en gammel gård. Efter den blev lavet til bofællesskab, der brændte den i 1983, hvorefter den blev bygget op igen fra bunden nærmest, og blev bygget til at være et bofællesskab. Og det vil sige, at der er 2 fløje og 4 gange i alt. Og her har vi vores æbletræer, der giver rigtig mange æbler.
som vi også plejer at gemme på forskellige måder. Og herop kommer vi så til det nye hønsehus. Kigger lige ind en gang. Der er både normale høns og silkehøns. Så har vi fået nogle nye kyllinger her i foråret. Der ligger også en skrukøne derovre af. Og så har vi lige anskaffet fået os nogle ænder, som vi gerne vil have ned i søen. De kommer vist der. Og vi hjælpes ad med at passe hønsene. Man har en hønsetjans en gang om ugen cirka, hvor man lukker dem ud og ind og sørger for mad. Herover kommer køkkenhaven. Vi vil rigtig gerne være selvforsynende i så høj grad det er muligt. Så vi prøver at få så meget ud af køkkenhaven som muligt. Og vi har jordbær og ærter, porre, løg og kål og gulerødder og en masse andre ting. Og har vi en lille trampolin, som nogle af børnene bruger meget. Og Steve er meget glad for at sove ude, så vi har også et lille telt her. Og så har vi Christian. Hej. Nej, jeg skal ikke sige noget. Og Drenge! Hvad laver I? Far, du må ikke komme herind. Hvad er en hund? Nej, fordi når det lyser rødt, må vi lige så gerne komme ind. Nå, okay. Nå, du er stadigvæk mere sko med. det er så den anden del af haven, hvor der er en masse små stier rundt omkring. Og der er mange hindbær, solbær og forskellige urter.
her kan vi se den lidt mere friserede del af haven. Og der er en lille legeplads med en rutsjebane og nogle gynger. Så har vi et træhus herovre, børnene leger i. Og en sandkasse her. Her er det sted, hvor vi plejer at have bål. Vi har lige haft Sankt Hans bål, men der er allerede kommet noget nyt igen. Lidt længere væk står der fodboldmål, hvis man skulle få lyst til at tage en fodboldkamp. Og hernede kommer søen. Det er en forholdsvis lav sø, hvor voksne kan bunde ude på midten cirka. Der er en lille smule fisk i. Og så vil vi som sagt gerne have ender herned. Og på den anden side kan man se hestefoldene. Der er rigtig mange folde rundt om hele gården. Og helt over, der ligger skoven. Det er en privat skov, men vi har lov til at gå derover. Og der er rigtig mange gode stier. Den er cirka 3 kilometer bred. Hvis man kigger opad her, så er der også hestefolde og lidt frugttræer. Helt op for oven, der har vi nogle kaniner til at gå. Og vi hjælpes ad med at passe haven. Jeg har en havetraktor, som sagt, som vi slår græs med. I haven der er der sådan en del blommetræer og mirabelletræer, som vi også prøver at plukke og få gemt. Det, der kommer her, det er vores viktualierum, hvor der er køligt nok til, at vi kan gemme gulerødder og æbler. Og hernede for neden har vi et lille bålsted mere, som vi også bruger. Og så kommer vores terrasse herop, hvor vi tit sidder og spiser aftensmad om sommeren. Og ellers bruger en masse tid herude. Og herovre til venstre har vi den overdækkede terrasse, og der står en grill. Og der er rigtig god udsigt ud over haven og søen.
herovre sidder Marie, som har boet her hvor længe? Cirka 1,5 år. Og over bag ved drivhuset og solfangerne, der har vi en mark mere, hvor vi har plantet en masse frugttræer, som vi regner med at kunne få en masse frugt af. Så er vi kommet indenfor, op på første sal på en af gangene. Og vi går ind i fællesrummet. Det bliver mest brugt i vinterhalvåret. Der er et fjernsyn herovre, som det er muligt at bruge selvfølgelig. Forskellige film. Så har vi en Wii, hvis man skulle få lyst til det. Og her har vi en fælles computer og fælles printer. Og et trommesæt, der bliver benyttet flittigt, når der er børn på besøg. Og der er en lækker udsigt ned mod terrassen og ud over skoven her. Vi har også et gæsteværelse, som man kan reservere og bruge, når man har nogen på besøg. Og en symaskine. Og herinde ligger vores depot, hvor vi har en dejlig masse mad. Vi har nogen, der er ansvarlige for indkøb, som står for det, og sørger for, at der er fyldt op med de fleste ting her. Hvis der så er noget, man gerne vil have købt ind, kan man skrive det i en speciel bog, vi har. Og så kommer det her ind og står. Og så har vi også et køleskab, hvor alle har en hylde i. Og det samme med fryseren, så man kan have sine private ting der. Og herinde har vi bryggerset, hvor vi har 3 vaskemaskiner og en tørretumbler. Vaskemaskinerne er gratis at bruge, og tørretumbleren koster 10 kroner per start. Og så en masse tørresnore herovre, og det plejer ikke at være noget problem med at få plads til det hele. Og så har vi lidt garderobe her til siden.
Her har vi den anden hovedindgang. Hvor der også er plads til at hænge tøj. Og som med bordet har man også en del af et skab her på gangen til at stille ting i. Og så går vi ind i køkkenet. Og her har vi det store spisebord, som vi spiser aftensmad ved i vinterhalvåret. Vi plejer at spise aftensmad sammen hver dag, og morgenmad og frokost for os selv. Og vi skiftes også til at lave mad, og det skriver man sig egentlig bare på, når man gerne vil være med til at spise. Og hvis man gerne vil spise senere, så kan man også gøre det. Og her er masseovnen, som bliver brugt flittigt om vinteren. Og den går hele vejen op igennem taget og op i fællesrummet, hvor vi var før. Og pointen er, at man simpelthen fyrer op i den, og så står den og afgiver varme hele dagen. Og her er vores lille pudehjørne, hvor der er en hemmelig hule nedenunder. Som børn plejer rigtig godt at kunne lide. Og der er et lille sofa-hjørne her. Og så har vi vores klaver, som der er nogen, der kan finde ud af at spille lidt på. Og hernede kommer så køkkenet. Og her har vi også en lille spisekrog til, når man ikke er så mange. Og her på køleskabet har vi sådan de fælles skemaer over forskellige ting. Vi har kørt med noget, der hedder et stregregnskab, hvor man betaler noget af huslejen ved at lave arbejde. Og så for hver kvarter, man har lavet arbejde, altså fælles arbejde, for eksempel havearbejde, eller madlavning, eller rengøring, så sætter man en streg på skemaet, så man kan se, hvem der har lavet hvad og hvor meget. Og det er et gaskomfur, vi har. Og der er rigtig lækkert, når man står og laver mad, at der er god udsigt her til planterne. Vi har en opvaskemaskine også, som vi også hjælper sig med at tømme. Og mikrobølgeovn. Og vi plejer at spise ved 6-tiden hver aften.
Og herovre ved det lille bord har vi en masse aviser og ugeblade, som der kommer til Enggården. Og så har vi vores postmapper eller postdueslag her, hvor vi, når der er en, der tømmer posten, så lægger man det, eller deler det ud til de forskellige. Så har vi vores meddelelsesbog, hvor vi skriver, hvis der er noget vigtigt, som de andre de skal vide, som man så kigger i cirka hver dag. Og et dejligt stævanlæg, så vi kan høre noget musik, mens vi laver mad. Og så er der gennemgang her ud til terrassen igen. Ja. Og her kommer så de 2 værelser, der er ledige. Lige pt. Og her er der også udsigt ud over terrassen og haven og ned over skoven. Vi går ind i det andet rum. Og det kommer her. Og her på gangen, der er der udsigt ud mod køkkenhaven.
Badeværelset ligger her. Og det er altså det eneste badeværelse, der er så heldig at have et badekar. Og så også en bruseniche herinde.